Det her, det står en gård, klosters kapel. Allerede med 1743 og 44 fik Mogens Christian Trane et brev fra stiftbefalingsmand Gorm Benson, om han ville indrette en kirke eller kapel her på stedet. Tegningen blev sendt til stiftøverheden, som det tog sin tid med at godkende, men den 23. november 1744, der underskrev Mogens Christian Trane kontrakten med Støvringgård Kloster, plus han skulle dekorere 30 af klosters rum. Kirken ser ud i dag, som det gjorde dengang, den var færdig. Men der tog sin tid med at få godkendt selve tegningen. Der gik flere år, end kirken var klar, og der har gået mange breve til rigefoged Mogens Lundby. Så bed han om 200 rigsdaler til bladguld her til alteret. Hvis I nu lægger mærke til alteret, det kan I jo nok se, det er en anden farve end her på panelerne her. Det er bladguld. Om her har været bladguld, det ved jeg altså ikke. Og derover der har vi Dejens loge. Uden på lågen, der står billedet af den fortabte søn, som er blevet til svinehyrde der. Hvorfor? Det er jo maleren, der har gjort det. Når jeg er syndig mod himlen og dig, siger han. Og det står der uden på lågen. Og der ovenover, der har vi Kristi himmelfart. Og her, der har vi korsfæstelsen. Her ser vi præstens loge med apostlen Peter. Han gik ud og græd bitterligt. Og bagved ser vi Kristi bøn i Getsemanen. Og der, fordi det er præstens stol, der var nemt lige at gå op til prædikestolen der. Og jeg ved, præsten har altid brugt den her, men i dag, der bruger præsten ikke. Jeg kunne huske, der Grandjean Thomsen sagde og lærer Jensen sagde i dejende stol, men det gør man ikke mere. Og bænkene her, på de to første bænker, der sad prævinden og damen. Prævinden sad længst ud mod haven. Og de to første bænker, der var nok meget tykke hønder, også på fodskamlerne. Jo længere man kom ned i kirken, des tyndere blev hønderne. Og den sidste bænk, der var ingen hønder på, det var til folkene. Hernede, der har vi forpagterens loge og gartnerens loge, som også er blevet brugt, men bliver også brugt i dag. Og en kakkeloven imellem. Der kom en ny kakkeloven i sidste 50'erne, ellers var den rigtig gammel jernkakkeloven der. Og jeg kan huske en gang under gudstjenesten, her det er måske i 60'erne, der røg den gamle, eller 50'erne, der røg den gamle kakkeloven så meget, at de måtte stoppe gudstjenesten og gå ind i prævindens lejlighed til røgen var ude, så fortsatte de gudstjenesten. I 1965, der blev kirken åben for offentlige gudstjenester. Der blev det Støvringsognets menighedsråd, der betalte præst og kirkesanger. Ellers har klosteret altid betalt både præster, degn og kirkesanger. I 1970'erne, der blev kirken, der lukket biskop Eriksen kirken, fordi kirken var ved at skrive ud i voldgraven, og alteret gik en stor stykke fra vægen. Det hele var så skævt heroppe. Og der kom en større renovering i gang. Der kom det ind fra Nationalmuseet og fjernet alter. Det blev pakket fint ind, og døren blev taget ned, og monogrammeren over døren og det hele. Så det var kun bænkene tilbage her i kirken. Der kom de til Aalborg og til en konservator. Og gulvene. Der kom nye gulvbrædder på foruden. Men de gamle gulvbrædder, de er bevaret imellem stolene. Og der er sat tre jerndrager igennem væggene. I kan se udenfor, der ser jeg anker på væggene, for at holde kirken sammen, så den ikke skrider ud.
Men så i 1988, da klosteret åbnede, der blev det lavet en ordning med Støvring Menighedsråd. Nu har de overtaget kirken. De betaler for alt herinde, altså for gudstjenester, rengøring og vinduespudsning, alt. Men kloster, de skal betale det udvendigt. Og det fungerer fint, og præsten i Hejslev holder gudstjenesten en gang om måneden. Det her, det er altså Støvringgård Klosters Riersal. Men Støvringgårds historie går meget langt tilbage. I 1319 har man fundet den første skøde. Der ejes den anden rige, Pallene Jonsen, og han var Valmer Atterdags marsk. Nu går vi frem til midten af 1600-tallet. Der kom en i Mogens Kaas' eje. Mogens Kaas har bygget den fløj der, og den sydøstlige fløj. Og med et klokketårn med to klokker. Om klokkerne de stammer tilbage fra 1622, så den gamle bygning fra 1622 er altså bevaret. Og så midt i 1672, der kom gården ved en landstingsdom i slægten Fyrens eje. Stifter inden Bagnæsse Fyren blev ene ejer af Støvringgård efter hendes yngre brors alt for tidlige død. I 1703 blev hun gift med en meget ældre overkrigssekretær Geheimeråd Jens Harbo. Men efter et barnløst ægteskab blev hun enke i 1709. Men efter hendes mands død styrte hun Støvringgård med stor klogskab og dygtighed. Og man sagde, hun havde et hjerte af guld. Hende kan det fortælles meget om. I 1733 blev det skrevet det første testamente på Støvringgård. Det senere og gyldige testamente blev skrevet kort før hendes død i hendes palæ i Stormgade i København. Da så man åbnede testamentet, der stod, at her på Støvringgård skulle det være et jomfrukloster for en prævinde og 12 jomfruer, hvis forældre havde hørt under de 5 rangklasser, og en spalæ i Stormgade i København skulle til et enkefrukloster for 12 enker og en prævinde, hvis mænd havde hørt under de 5 rangklasser. Og der stod i testamentet også, at alt skulle sælges, alt hvad hun havde og ejer skulle sælges og deles lige mellem de 2 kloster. Men hun ejede jo mange ting. Hun ejede mange gårde og huse rundt omkring, og smykker ejede. Og så har hun tænkt på alle i det testamente. Hendes rygter, hendes kammerpige og hendes bryggerspige, alt. Men det tog 10 år før at få alt solgt. Først i 1745 underskrev Christian den 6. testamentet. Og så gik man ellers i gang med at indrette det hele. Kirken ovenpå og Riersalen og det hele. Og det tog 15 år, ja det vil sige, det tog i alt 25 år, før stifterinden døde, indtil klosteret åben. Kirken blev åben den 5. september 1760, mens den blev indviet før husholdningen startede her på stedet, og den startede den 3. oktober 1760. Der flyttede de første konventualinder ind, eller damer. Begravelser har aldrig foregået oppe i kirken, og det foregik hernede fra klosterets riersal, og det var en meget stor højtidelighed. Midt på gulvet, der blev lagt et stort sort tæppe, og kisten blev sat der på tæppet, og der var grængurlander og små borde med sølvkandelaber. Og alt var dækket til herinde i Riersalen. Alle malerier, alle, de var dækket til hvidt, og de højrykkede stole her, det har man stadigvæk gemt. Det har man sådan et betræk, man trækket ned over. Kun levende lys ind. Gardinerne blev taget ned og hængt hvide. Der var hvidt over det hele. Det eneste, der ikke var dækket til, det var stifterindens maleri her. Og det store, lange bord her, det satte man hen foran døren. Det var meget smukt og tydeligt. Og på enden af kisten, der lagde man en pude med damernes orden.
Og den pude, den har vi altså bevaret i dag. Og damernes orden har vi også endnu. Om begravelser kan det fortælles mig. Men den sidste begravelse, det var i 1954. Jeg tror, det var frøken fra Mæren, der blev begravet der. Og så synes at det store arbejde, man kunne ikke få folk til det store arbejde, så var det blevet bygget et kapel ved Støvring Kirke, og så synes man, det var bedst, det hele foregik deroverfra. Men herinde, der sad man jo også efter rang. Damerne ved den ene side, og herren ved den anden side, og herren havde høje hatte på og lange frækker. Jamen, jeg kan fortælle en evighed om den begravelse. Her har vi maleriet af baronesse Christine Fyren. Og det har vi hendes yngre bror, Dirk Fyren, som døde alt for tidlig. Og her ser vi stifterinden som ung, og stifterinden som barn, det øverste dyrsmaleri, vi har. Men... Og så har vi derhen, der har vi også baronesse Fyren. Hun hænger derhen. Og så er det et maleri af hendes mand og hendes far. Hendes far, han døde meget tidligt. Han var kun 26 år gammel, men... Og hvem der er hvem, det ved jeg altså ikke. De ligner mig til hinanden. Og her har vi så den brune dame. Det er den første prøve inde, Elisabeth Bille Rosenkrantz. Men hun ligger begravet under kort op i Støvring Kirke. Og sagnen fortæller, eller hun går stadigvæk og her på klosteret og spøjer. Og ja, mange har hørt hende og set hende, og nogen har dækket deres møbler til, og nogen har talt til hende, men hun taler ikke til dem. Hun går bare igennem vejen, men hun er, og hun passer på klosteret. Skovkirkegården er fra 1806 og gravplads for konventualinderne, klosterets beboere. Kirkebøgerne vidner om, at kirkegården fra begyndelsen var tænkt som begravelsesplads for alle med tilknytning til klosteret, høj som lav. At det ikke er synligt på kirkegården i dag, skyldes givetvis, at kun mindesmærkeren er udført i marmor eller andre sten, har overlevet tidens tand. Mindre formuene havde ikke råd til sådan mindesten, og fik derfor et gravminde af et mere forgængeligt materiale, nemlig træ. De ældste gravpladser ligger i kirkegårdens sydvestlige hjørne ud til vejen. I dette hjørne står rækken af gravsten over de otte priorinder, som hviler her. Foran priorindernes grave er et rundendumbed, og findes et afsnit med grave for klosterets personale, såsom godsforvalter, skovrider, præst, forpagter og gartnere. Endnu i dag opbevares på klosterets sirlige blækskrevne optegnelser fra begravelser helt tilbage til 1820. For uden et nøje regnskab over indkøb af mad og drikke, udgifter til kiste, præst, degn, graver og ringning kan man læse følgende om arrangementerne. Blandt andet ved frøken Schaumburgs begravelse den 4. oktober 1892. Herrerne fik ved deres ankomst kaffe med små tvæbakker i direktørstuen, og efter begravelsen frokost med damerne. Folkene og de af klosterets betjente, som fulgte, og kuskene fik kaffe og hvedebrød før begravelsen. Efter denne fik de skåren smørbrød, hvidt øl og agurvit. Folkene, ligevognskusken og følgets kuske, fik suppe og kød til middag, dog på klosterets regning. Ved middagen om aftenen holdt priorinden mindetale, og frøkenernes påklædning skulle være sort med orden anlagt. Tidligere bar frøkenerne sort i 4 uger, senere dog kun mellem dødsfald og begravelse.